Okay. Så kommer der lige en lille film her. Vi skruer op og ruller vinduet ned. Min bil i top, og den er tunet og fed. Og i mit liv, det er min Golf GTI. Sømmet i bund og fragt i 110. Brian, jeg prinsen af provinsen. Carré, den holder, den er sænket i bund. Jeg tanker op og kører rundt og rundt. Der er intet form, og jeg skal bare ud og køre. Hej, matematik er fed, så dem skal jeg høre. Brian, jeg prinsen af provinsen. Når jeg kører forbi, dytter til pigerne, for det kan de lide. Og ud fra Daisy, ja, der holder jeg stop. Volumen makser, lukker bagsmækken op. Brian, jeg prinsen af provinsen. Tonede ruder og de bredeste dæk. Store alufælge og et stærkt forhjulstræk. Jeg kobler ud, og så giver jeg den smæk. Rød, gul, grøn, og så er prinsen væk. Ja, Brian,